Vil du have styr på alle togrejser i virksomheden? I vores erhvervsportal har vi gjort det nemmere for medarbejdere at finde og bestille togbilletter. Og enkelt for dig at holde styr på virksomhedens togrejser. I denne video viser vi dig, hvordan du kommer i gang, hvis du er den, der administrerer rejserne for din organisation eller din afdeling. Lær her, hvordan du opretter, sletter og låser en medarbejder op, hvordan du tilføjer en afdeling, samt hvordan du følger forbruget på togbilletter, erhvervskort, virksomhedskort og rejsekort erhverv. Opret en medarbejder. Hvis du er den, der administrerer rejserne for din organisation eller afdeling, kan du nemt og hurtigt styre medarbejdernes adgang til togrejser og følge deres forbrug af togbilletter. Under fanen Organisation skal du klikke på Tilføj enkelt medarbejder. Skal medarbejderen kunne bestille togbilletter, udfyldes e-mail, fornavn og efternavn. Sæt flueben ved togbilletter og tildel medarbejderen en rolle. Tilhører medarbejderen en bestemt afdeling, skal dette vælges. Klik herefter på Tilføj oplysninger. Nu er medarbejderen oprettet og vil modtage en bekræftelsesmail. Slet en medarbejder. For at slette en medarbejder, skal du under Organisation klikke på medarbejderens navn, fjerne hakket fra Aktiv og gemme oplysningerne. Herefter skal du finde og klikke på medarbejderens navn igen og klikke på Slet. Medarbejderen har nu ikke længere adgang til at bestille vores produkter med virksomhedens erhvervsaftale. Lås en medarbejder op. En medarbejder kan blive låst, hvis de taster deres kode forkert 3 gange. Det er dig som administrator, der kan åbne medarbejderens konto igen. Skal en medarbejder låses op, skal du under Organisation finde og klikke på medarbejderen. Hvorefter du skal klikke på Lås bruger op og gemme. Medarbejderen er nu låst op og vil modtage en e-mail om ændringen. Tilføj en afdeling. Det er kun, hvis du er organisationsadministrator, at du kan tilføje en afdeling. Det gør du ved at klikke på Organisation, Afdelinger og Tilføj en afdeling. Nu kan du indtaste afdelingens navn og tilføje oplysninger. Find afdelingen i afdelingshierarkiet og klik på den. Udfyld informationer om afdelingen og klik på Anmod om SAP-nummer. Herefter gemmes dataen, og vi modtager en anmodning om tilføjelse af afdelingen. Når vi har godkendt den, får du en mail om godkendelsen. Nu er afdelingen oprettet og er klar til at få tilføjet medarbejdere. Følg forbruget af togbilletter, erhvervskort, virksomhedskort og rejsekort erhverv. Som organisationsadministrator kan du følge hele virksomhedens forbrug af togbilletter, erhvervskort, virksomhedskort og rejsekort erhverv. Mens du kan følge din egen afdelingsforbrug, hvis du er afdelingsadministrator. Klik på Forbrug og vælg en af de 4 produktkategorier. Her vil du se en oversigt over de enkelte rejser i en bestemt periode. I den grå bjælke kan du klikke på hver enkelt kategori, f.eks. rejsedato, og forvis datoen enten faldende eller stigende. Vælger du at eksportere data i et Excel-ark, får du yderligere informationer om dine medarbejderes rejser. For at få dataen i Excel, skal du klikke på Eksporter i højre hjørne. Så genereres der et Excel-ark til dig. Her kan du i hver kategori filtrere data ved at klikke på Filtreringsfeltet. Med jeres erhvervsaftale rejser du og dine kollegaer grønnere, billigere og mere effektivt. Tak fordi I rejser med.